Så er det lige tid til en lille update her for mig, Lewis. Som I ser, kan man jo bare bounce hele tiden. Man står på udskøjter, og man producerer læser, så fjernsyn og så alt muligt. Så derfor er jeg kommet op på 108.245. Hvordan går det med jer derude? Får I bounced? Vi ses!